God aften og velkommen til dit første interview. Jeg skal lige over til spørgsmålet herovre. Hvad hedder du? Laura. Hvad hedder du helt? Er hele dit navn? Laura Ida Lundelsen. Og hvorfor har du lyst til at komme med i DR-byen i morgen? Fordi at jeg synes, det ville være sjovt. Okay. Vil du være sød at synge et vers af en sang? Hvad skulle det være for en sang? Det er noget, du skal vælge selv. Lille Peter Edderkop kravlede op af munden. Lille Peter Edderkop stod og vaskede op. Så kom faren og smadrede kop. Så kom moren og sagde, det var nok. Lille Peter Edderkop stod og rækkede fuck. Hvad laver du, når du ikke er hjemme? Hvad går du til at tænke? Jeg går til atletik. Ja. Er du glad? Ja. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Fordi jeg laver en robot. Nå, okay. Vil du gerne være med i fjernsynet, hvis de spørger dig om det? Det ved jeg ikke. Ja. Kan du være stille og sidde helt alene en hel time? Ja. Okay. Kan du fortælle kameraet en lille historie? Kig ind i kameraet, hvis du fortæller en historie. Hvad er en lille god historie, du kender? Det må du selv. Der var engang en mand, der hed Morten. Og han skulle interview. To børn. Både alene og hver for sig. Og den ene af børnene hed Laura. Og den anden børn hed Linus. Og så er den til historien slut. Vil du lige farvel til kameraet og starte med at børste tænder? Farvel, kameraet.